med denne film er at undersøge, om filmindustrien påvirker eller forvrænger de unges syn på livet. Det har vi valgt, fordi det er et spørgsmål, vi selv har undret os over. Vi synes selv, at unge i dag bliver påvirket af diverse medier, uden at være opmærksom på det. For eksempel er der mange piger, som sammenligner sig selv med modeller og lignende. I denne video vil vi prøve at gøre opmærksom på, at man skal være mere kritisk over for det, man ser, og skelne mellem virkelighed og fiktion. Vi har været ude at spørge tilfældige mennesker af forskellige aldersgrupper om, hvad de synes om filmindustrien og dens virkning på unge. Synes du, at filmindustrien påvirker og forvrænger de unges syn på livet? Ja, det synes jeg. Hvordan? At det bliver lidt for glansbilleder. Lidt gør den vel, fordi alt hvad man ser, eller læser, eller hører, eller føler, det bliver man påvirket af. Og derfor så har det en influens på dine beslutninger senere hen i livet. Så når man ser modeller, der ser flotte ud, eller når man ser madvarer, der kan præsentere sig godt, så tror jeg, at man vil påvirke det, man spiser, man vil påvirke det, man klæder sig, hvordan man klæder sig på, og hvordan man ser ud og sådan nogle ting. Så. Nogle gange kan man jo godt have den tanke om, at man godt kan vide, at det ikke forvrænger, og det bare er fiktivt og sådan. Andre gange så kan man få det forestillinger af, at de faktisk er lidt tavlige over for de unge, og at de unge måske også får den opfattelse af, hvordan sådan skal de være. Jeg vil sige, overordnet set, så kan det godt risikere, ja. Men det er på nogle specifikke områder. Jeg tror for eksempel ikke, at folk bliver mere voldelige af at se voldsfilm. Men jeg tror godt, at for eksempel piger kan få nogle selvværdsproblemer med at se evigt smukke piger altid. Nej, jeg synes ikke, filmindustrien på den måde forvrænger vores syn på livet. Men jeg synes, det spiller en rolle for, hvordan vi ser verden. For eksempel har jeg som lille set mange film og ting og sager, hvor de har den her meget amerikanske måde at vise, hvordan skolen fungerer på med folk, der bliver mobbet og sådan noget. Og jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvor det kom fra. Fordi at sådan sker det jo ikke i Danmark, i hvert fald ikke på samme måde. Så jeg har haft en lidt anden sådan fornemmelse af, hvad er det, de gør. Synes du, at unge amerikanere bliver lettere påvirket af filmindustrien, end unge danskere gør? Jeg ved det ikke, men jeg vil næsten tro det, fordi de fleste film, de kommer fra USA. Nej. Er du nogen, som bliver påvirket af en film? Ja, det tror jeg nok. Hvordan? Ja da. Det skal man da. Altså, skide med film. Altså, jeg synes at man skal da påvirkes. Man skal da græde eller grine eller blive skræmt. Altså, det synes jeg er formålet med det, ikke? Man kan opleve noget, og så især sådan et godt drama, for en til at tænke over, hold da op og sådan noget. Nogle gange kan sådan en film gå og summe i flere dage, så ja, det skal da påvirke. Tror du, at filmindustrien bevidst prøver at påvirke deres seere? Ja, hvordan det er klart. Jamen altså, der er jo en grund til, at de gør det, de gør, og det er jo for at få penge i kassen, og de bliver jo sponsoreret af store firmaer, så selvfølgelig gør de det. Tror du, at unge har lettere ved at påvirke, end voksne har? Ja, det tror jeg, fordi unge de er i sådan en beslutningsfase, hvor de skal prøve at definere sig selv, finde ud af, hvem de selv er, mens voksne ofte har fundet ud af, hvem de selv er. Jo ældre man er, jo mere erfaring har man, og jo bedre bliver man til at skelne. Efter vores Voxpop-undersøgelse har vi konkluderet, at de fleste deltagende i testen mener, at filmindustrien påvirker de unges syn på livet. De unge, vi spurgte, sagde, at de var blevet påvirket af filmindustrien selv, men mange af de ældre sagde, at de ikke selv var blevet påvirket til at gøre noget fysisk, men kun følelsesmæssigt påvirket. Det er et eksempel på, hvor forskellige generationer ser på film og medier, og hvem der er vokset op med det i deres dagligdag. Som en del af vores OSA-opgave vil vi også undersøge, hvorvidt filmindustrien påvirker unge i USA i forhold til Danmark. Alle svarede, at de ikke har noget konkret svar til vores spørgsmål, men flere af dem sagde, at det man har gjort, siden de har så meget skoleskyderi osv. i USA i forhold til Danmark. Selv synes vi, at unge i USA er lettere påvirke. Hvorfor de er det, ved vi ikke. Måske fordi de har mere adgang til våben. Vores endelige konklusion ud fra den undersøgelse er, at alle bliver mere eller mindre påvirket af filmindustrien. Det er ikke noget, man bevidst lægger mærke til, medmindre det er følelsesmæssige ændringer. Vi tror, at medier til dels prøver at påvirke deres seere. Et eksempel kan være modeindustrien, der ved at bruge unaturligt tynde modeller får piger til at tro, at det er sådan, man skal se ud for at blive accepteret i et samfund.